At vække hjertet. Niveau 1. Begynd med at sidde behageligt og luk dine øjne blidt i. Træk vejret roligt. Kan du mærke dit åndedræts rytme, alt imens det ånder ind og ånder ud. Bare mærke indåndingen og udåndingen. Forestil dig nu din familie og dine venner omkring dig. De er her alle sammen lige nu. Du ånder ind, og du ånder ud. Og sammen med hver udånding sender du nu hvidt lys og glæde til alle omkring dig. Når du ånder ud, sender du lys og glæde. Du ånder ind, og du ånder ud, og på udåndingen sender du hvidt lys og glæde til alle omkring dig. Forestil dig nu flere og flere mennesker og dyr, både store og små væsener omkring dig. Du ånder ind, og du ånder ud. Og med hver udånding sender du hvidt lys og glæde til alle omkring dig. Du ånder ud og sender lys og glæde til alle væsener omkring dig. Indånding og udånding, og på udåndingen sender du hvidt lys og glæde til alle. Alle er nu rigtig glade, smilende, fredfyldte og sunde. Mærk dit hjerte blive stort og varmt, kærligt og åbent. Du åbner nu øjnene nænsomt og sidder lidt, kigger dig omkring og lytter til dedikationen. Jeg ønsker, at den gode energi fra denne meditation vil hjælpe mig til at blive lykkelig, hjælpsom og venlig, så jeg i medfølelse og kærlighed kan bringe glæde til alle andre.